Vanessa, hvad siger du til, at vi taler nordjysk? For der er ikke plads i Sverige, Norge, Danmark, USA. Det er lige mig. Jeg kunne faktisk bæge på moskéer. Hey. Yes, Jack, a bit. Skulle være en god tur, som der får dig i buer. Skulle være en god tur, tur. Hvad så, Bjarne Køkkenkorridoren? Skal du have den i din as? Skal du have den i din ass? Ah.